2, 1. Starten er gået til det sidste heat nummer 5. Rigtig god start, ikke? Jo, rigtig det siger god du til mig undervejs i hvert fald. Derfor jeg ved, det er rigtig god start. En super start. Ja. Så ligger der jo lige pludselig nogen på nakken af os, kunne jeg mærke. Og overhælder. Ja. Men så falder de jo, desværre. Ej, styrt! De falder lige foran os. Så lige på hurtige chassé-trin, og så udenom, ikke? Ja, så... Det var godt reddet. Det var super reddet. Se, hvor mange kræfter, der bliver lagt i det her. Det kræver en stor hånd, det der, venner. Det kræver virkelig, virkelig en stor hånd. Og så kom I i finalen. Hvis vi tager finalen, hvordan gik det der? Over al forventning, vil jeg sige. Ja. Efter første hit, der var mine lår, de var færdige. Var ja, de var godt brugt. Så vi havde faktisk ikke rigtig nogen forventninger. De fem finalister, de giver den maks gas. Det ser rigtig godt ud, venner. Altså, vi skulle bare være med, fordi det skulle være sjovt, ikke? Selvfølgelig vil man gerne vinde, men vi havde snakket om, at tredje præmien passer meget godt til os, fordi at brylluppet står allerede på lørdag, så vi har styr på tøj og så videre, så det havde vi ikke brug for. Nej. De der. Stort tillykke til jer. Tak. Ej, I skal også give sådan der. Og I må godt klappe alt, hvad der kan trække venner.